Mathias Skjelmose, vi har netop lige afsluttet anden etape. Du er kommet i den hvide ungdomstrøje. Prøv lige at sætte nogle ord på, hvad det betyder for dig at have den trøje på. Ja, det har været en af mine største mål hele sæsonen, og min første trøje nogensinde, og jeg er super glad for at have fået den her trøje. Det betyder virkelig meget for mig. Du ser rigtig velkørende ud på tv-billeder. Hvor føler du egentlig, du står henne i øjeblikket? Jeg er i rigtig god form, det er jeg. Som sagt før, det har været en af mine hovedmål, så min formtop er også baseret på, at jeg skal top her. Og indtil videre går det meget godt, så det er jeg glad for. Du slutter 10'er, så vidt jeg ved, på dagens etape, og blander dig sådan set med nogle rigtig store navne i spurten. Hvor tilfreds er du egentlig med din præstation i dag? Jeg er super tilfreds. Altså, det var en lidt atypisk sprinteretappe, fordi det handlede lidt meget, eller det handlede om at være i god position hele tiden. Det var rigtig svært at køre sig frem. Jeg tror, jeg kommer ind i top 10, da vi kørte ud på sidste omgang, og så var det rigtig svært at tage positioner. Og så spurten var opad og i modvind, så det kunne ikke have været bedre for mig i forhold til den sprinteretappe. I morgen der venter så etappen til Vejle, en etappe på papiret, der måske passer dig en lille smule bedre end i dag. Hvad er dine tanker om morgendagens etappe? Jeg skal være der for Mads, hvis han har brug for mig. Og ellers så bare sidde med, ligesom i dag. Jeg tror på, at Mads han også kan gøre det i morgen. Han er i rigtig god form. Så hvis jeg skulle lege for Mads i morgen, så er jeg 100% klar på det. Her til sidst, den hvide ungdomstrøje, du har der. Er det en mission, du har, som skal forsvares hele vejen ind til Frederiksberg? Det er ikke en mission, altså mit mål er ikke at beholde den hvide trøje, men det skal være et resultat af at køre godt alle dage. Men hovedprioriteten er, at Mads skal vinde det her løb og forhåbentlig vinde flere etaper. Tusind tak skal du have, Mathias.